aften og velkommen til nyhederne. I dag skal vi snakke om det forfærdelige, der skete i Las Vegas. I aftes, der brændte der et hotel i Las Vegas, og hvor forskere er i gang med at finde ud af, hvordan branden opstod. Men ingen spor har de fundet endnu. Og ikke mindst styrtede der et lille fly ned i Tokyo, og hvor forskere er i gang med at finde ud af, om det var bevidst eller ubevidst. Og det var alt, hvad vi havde herfra. Hej og velkommen til Tue Sporten. Vi har modtaget 2 kuverter, og vi vil kigge i den første kuvert, som er for Real Madrid. Og det er et manuskript, som vi kan se. Og det er Ronaldos autograf. Så lad os kigge i den anden kuvert, som også er et manuskript for Bayern München. Og der har vi modtaget nogle autografer også. Og så har vi Thomas Müller, Philipp Lahm, Manuel Neuer og sidst og ikke mindst Arjen Robben. Og det er det, vi har modtaget for dem, men så vil vi snakke lidt om transfers. En for det har hold faktisk kommet til United, og det er Bastian Schweinsteiger. Og så har United også hentet Depay. Og så skal Real Madrid jo så miste Iker Casillas til Porto. Men så har de hentet en ny målmand, der hedder Iker Casillas. Og så har, PSG, de er tæt på at få fat i Angel Di Maria. De er nået til enhed om prisen. Nu skal mangler de bare få hans underskrift. Og så var det alt fra TV2. Vi skal snakke om gårdagens etape af Tour de France, da det gik op af LBS. På foden af LBS punkterede Venture Nibali, og Contador blev sat, og Froome blev angrebet af Quintana. Og Thibaut Pinot vandt, og det var godt for franskmændene. Og så kom Quintana 17 sekunder efter, og så kom Froome 1 minut og 34 sekunder efter, sammen med Valverde. Og så vandt Chris Froome Tour de France med 1 minut og 10 sekunder til Quintana. Og tredjepladsen gik til Valverde, andenpladsen til Quintana, og så fik Nibali fjerdepladsen, og Contador han var helt væk fra favoritterne. Og det var sådan set det, der skete i går i Tour de France. Gårdagens etape i Tour de France. So lovely.